Ja. Mm. Men der synes jeg, det var for tidligt. Ja. Og så fik hun overtaget. Så får vi jo lige det hele med. Jeg får sin vilje. Ja. Ja, stort set. Ja. Ja. Så blev mig med Kasper enige om, at vi egentlig gerne vil forældre nu. Ja. Og alle præventioner. Ja. Det er en fantastisk følelse. Ja. Tænk på, eller lige inden i sådan en lille form. Så får vi jo lige det hele med.